Jeg bliver lidt. Hun har en pik, der lugter. Altså bare, hvad sker der? Fisk til mig, fisk til dig, fisk til alle. Og lugter af lår, når jeg fører den op i din kanal. Hey, cut det! Cut, fader! Cut det! Ej, det skal cuttes nu! Ej, cut det! Ej! Prøv at se, det er Mikkels lille flysko, det her. Cut det! Og det er din arms. Det er din arms. Stop! Det er fordi, at det ikke er cut for video stop, seriøst. Redtube.com, det er www.red, det er R-E-D, og så tube, det er T-U-B-E, og det er ude i et ord, redtube.com. Og I skal ind på YouTube, så skal I gå ind på Jackass, fordi ellers så kommer der sådan noget rigtig surt noget, eller... Det er Martins nye sutsko. Og Martin han har lige puttet skeden, eller han har lige puttet sværet skeden på en. Cut. Modina, cut. Nej, Vitus. Cut, fader. Styr dig, Vitus. Ja, så siger vi tak herfra, bitches.